2 om potensregler, og for alle forskellige 5 regler, der gælder det, at hvis der er reelle tal, skal tælles som eksponenter. Og bevis 1, eller regel 1, det er, at hvis a i ente gange a i ente, det er det samme som hvis man lægger 2 eksponenter sammen. Og det gælder fordi, at hvis a gange sig selv n gange, og a gange sig selv n gange, det kan man så lægge sammen med 2 eksponenter. Og derfor giver det så a i n. Regel nummer 2. A i m delt i m i ente er det samme som a i ente minus ente. Og den her regel gælder kun, hvis m er større. Og det er fordi, at hvis man siger a gange sig selv m gange delt i a gange sig selv n gange, så ved vi, at m er større end n, og derfor kan vi trække n fra, og de antal a'er går ud med hinanden, og derfor er det det samme som at sige a i ente minus ente. Regel nummer 3. A i ente gange b i ente er det samme som parentes a gange b i ente. Og det er fordi, at hvis vi tager a gange selv n gange med b gange selv n gange, så kan man lige så godt skrive a gange b n gange, fordi at n eksponenten er det samme. Okay, regel nummer 4. A i ente divideret i b i ente er det samme som at sige parentes a divideret i b parentes i ente. Og det er fordi, at man lige så godt kan sige, eller a gange med sig selv ente gange divideret med a gange med sig selv, b gange med sig selv ente gange. Det er, der kan man lige så godt sige a divideret i b i ente gange, fordi det er samme princip som før, hvor eksponenterne er det samme.